Det vi hører her er et stykke fra Mozarts Tryllefløjten, som han komponerede i 1791. Den sidste opera fra Mozarts side. Det er 2 år efter den franske revolution i 1789. Den revolution, hvor oplysningstænkning og frimurerelementer har fået frit løb i Frankrig. Mozart, han befinder sig i Østrig, og han er i slutningen af sit liv. I den her opera, der kommer nogle af hans frimurertanker til udtryk. Og samtidig så er i denne opera, er der en klar tilstedeværelse af antikke egyptiske elementer, en antik egyptisk inspiration, og det er det, den her video egentlig skal handle om. Det er, hvordan at der i europæisk musik har været inspiration fra det gamle Egypten. Og vi skal så se på Mozarts Tryllefløjten for det første, og derefter også på Verdis Aida, som også finder egyptisk inspiration. Det vi hører er en lovprisning af de egyptiske guder Isis og Osiris. Forældrene til Horus, der jo er den gud, som farao inkarnerer og repræsenterer og er. I verset vi hører repræsenterer Isis og Osiris visdommen, fornuften og den rolige tilgang til verden, den stabile, den rationelle tilgang til verden. Det er så oplysningstænkningen, som de kommer til at repræsentere her i Mozarts opera, og også gør det i frimurtænkning, der jo er en mystisk religiøs retning, som altså finder inspiration fra de her antikke religioner. I Tryllefløjten, der er handlingsforløbet det, at Pamino, han skal udfri prinsessen, og det er nattens dronnings datter, han skal udfri. Hvad han så finder ud af, det er, at hun rent faktisk hun befinder sig hos en ved navn Sarastro, men det Pamino finder ud af, det er, at Sarastro faktisk viser sig at være den fornuftige, viser at være den gode i alt det her spil, mens nattens dronning slet ikke er så god, som han først troede. Og i billedsproget, så handler det her jo faktisk om det samfund, som Mozart selv befinder sig i. Nattens dronning er blevet set som repræsentant, som billede på Maria Theresa, den katolske dronning i Østrig og Ungarn. Og også stykket er så her i en kritik af samtidens katolske samfund, og altså Sarastro, han repræsenterer så på den anden side oplysningstænkerne, deisterne. Den brug af antikken i samtiden kan man også sammenligne med det, der sker 100 senere, som Verdi foretager sig. Mozart, han er jo Wiener-klassikens komponist, men er på randen til det, man kalder romantikken inden for musikken. Og i romantikken, der i kunsten som i musikken, er følelserne i spil, og naturen er i spil, og det antikke, oldtiden er i spil. Og den fascination for oldtiden ser man altså både hos Mozart og hos Verdi. Man har i 1800-tallet en begyndende arkeologi i Egypten. Egypten bliver åbnet for vestlige magter i takt med, at Osmanriget mister sin dominans i det østlige Middelhav, og Egypten, Egyptens vise konge, frigør sig fra osmannernes dominans. Så åbner han sig
samtidig for, at arkeologer og egyptologer kan grave i Egypten. Så den inspiration, den fascination for det gamle Egypten, som der har været, den begynder ligesom at få den begynder ligesom at få noget vidensbasis. Det vi begynder at høre nu, det er så fra Aida, Vadis Aida, der så blev produceret i 1871 og havde premiere i Cairo. Det er 2 år efter, at Suezkanalen er blevet åbnet. Så det er ikke kun egyptologi, der finder sted i det gamle Egypten. Det er også imperialisme. Det er franskmændene først og siden englænderne, der får stor indflydelse i Egypten. På det tidspunkt har de ikke overtaget Egypten nu, men franskmændene er i samarbejde med Egyptens visekonge om bygningen af Suezkanalen. Det med imperialisme er et tema i den her opera. Det er en historie, der handler om at Egypten er i krig mod nord og mod syd. Og helt ned til Etiopien. Etiopiens konge har en datter. Hun hedder Aida. I den egyptiske hær er der en officer, der hedder Adamas. Og Adamas, han forelsker sig i Aida, og hun forelsker sig i ham. Og hele historien handler om den problematik, som er, at han har forelsket sig i fjendens konges datter. Og han kommer så til også at røbe væsentlige hemmeligheder for hende, og hun fortæller sin far osv. Mange problematikker, fordi han må også skjule sin kærlighed til hende derhjemme, for det er jo fjenden, han ligger i med. Så den her imperialisme-problematik, hvordan forholder man sig til verden udenfor, det er jo en, som man i Europa i 1871 virkelig har inde på livet, det her tidspunkt, hvor Europa underlægger sig hele verden. Det vi hører lige her er en lovprisning af Adamas og af hans succes i krigen. Og så er det også en pris til guden Isis. Og det er så her, hvor den antikke egyptiske gudstro bliver interessant. Altså, guden får æren. Og guden får æren for Egyptens sejr over fjenderne, får æren for at være den, der beskytter Egypten. Guden, som den, der skaber orden, skaber stabilitet. Isis, der jo er mor til Horus, den gud, som lige netop er ham, der er afbildet som en trekant og et øje i midten, noget, der senere også bliver brugt som frimurssymbol. Hun er mor til ham, og han er den, som står for intelligens, for det ordensskabende, og han er, som tidligere nævnt, er han farer, og farer er den, som skal udbrede riget, skabe stabilitet og orden. Rigets styrke, rigets stabilitet, rigets storhed, og det emmer musikken også af, når man hører den. Vi vil nu høre resten af stykket. Thank you.
Amen.